kører dyrt. Ja. Nej, jeg brugte de to jern, nej, jeg må bruge det godt. Hvad så, Tom? Er det en bytte? Det er en fed bil. Er du klar til at bytte? Ja, nu er vi klar. Tænk, vi godt tage den der. Nu har det også på video, du siger ja til, vi bytter bare, ja, bytter bare lige over. Vi bytter lige over. Lige over, ingen problem. Fuld tank, Subaru'en, den er fuld tanket. Ja, og den er fuld tanket. Det gik utæt, og derved pumpede jeg jo sådan set al bremsevæsken ud af bremsesystemet. Det er rigtig smart det her med den der GoPro hjelm der jeg har fået lavet der, man hold kæft, man sveder som svin, det kan jeg godt love jer for. Så skete det, var ikke måske er du ikke klar? Nej, det var bare lige at fortælle dig, hvad spørgsmålet var for. Prøv du bare til for den der. Den kører også. Man har på bånd, så det man behøver ikke skrive det op. Ja. Og kører bare ikke. Prøv at tænke på. Nej, så. Altså, det vi skal ind og træne den der, Jan. Og så det er kun med pigerne. 1, 2, 3, kan I høre noget? Ja, den er fint igennem. Og du holder den også bare, som du ved, helt op til. Så man kan... Nej, kom her. Er der mere arbejde for dig med dette bød, end der er normalt et bød i Danmark? Der er meget mere arbejde. Det er lidt for hurtigt. Ja, det er klart, fordi du kører det bare. Vi tager det jo. Ja, vi går på stativ. Vi har set den der film der, ikke? Vi går på stativ. Så ved vi det. Så er godt, så fik jeg også. Fik vel ikke geografi? Du sagde, jeg måtte blande mig. Ja, du må have et nyt kamera, Claus. Jeg så, man kan købe sådan nogle store nogen. De koster 25-30.000. Hallo. Ja, den kører lidt langsomt. Jeg tror, at trætheden er begyndt at melde sig. Skal jeg have en chokolade, eller? Skal der have en chokolade? Ja, det tror jeg. Fotografen, han skal lige have chokolade. Nu skal han ikke smaske for mig, når han spørger om noget. Prøv at høre. Jeg kan ikke høre, hvad han siger, fordi når han er med i munden. Ikke nogen, der var specielt store. Claus, du skal drikke til, når du spiser. Så støver det ikke, når du... Jeg klumper det.